Trokker og jeg har besøgt Alsik Hotel og Spa. Hotellet ligger smukt ved Sønderborgs havnefront. Der er topmoderne værelser, og mange af dem med en helt fantastisk udsigt. På hotellet er der lækkert spa- og wellnessområde på hele 4500 kvadratmeter. Byen ligger ikke langt fra Dybbøl Mølle, og så har byen sit helt eget slot. Trokker og Mutti nærmer sig her, Alsik Hotel. Hej allesammen! Oh. Vi siger simpelthen velkommen til Münsters Trip Guide. Oh yeah! Vi tager nemlig rundt på forskellige overnatningssteder, og der ser vi overnatningsstederne med vores øjne. Og det glæder vi os til. Er det børnevenligt? Og så skal vi også lige finde ud af, hvad prisforskellen er på et standardvalg, og så det dyreste, de har. Kan maden spises? Kan man få bajer og pommes? Det er jo endnu mere spændende. I dag, der er vi landet på Alsik. Og lige for en god ordens skyld, vi har selv betalt for opholdet. Skat, lad os komme ind og kigge. Tak, vi vil gerne tjekke ind. Det er fint her, hva'? Her kan man også være med en to mand. 620. Bum, bum, bum. Elsker, når jeg skal ind og se mit hotelværelse. Ej, nej. Prøv lige at tjekke. Hold da, Kaja. Nej, hvor er det fedt. Wow. Ej, skat. Det var da en voldsom udsigt. Nej, hvor er det nej. Man skal i hvert fald ikke lide af højdeskræk, når man er her. Og det gør vi heller ikke. Ej. Det her, det er fedt. Seriøst, det er fedt. Ej, hvor er det fedt. Altså, jeg tænker, at vi måske kan være fire mand inde i den der bruser, hvis det er det, man vil. Så børnene, de vil sige, kan den lødes? Nej, vi er da heldigvis ligeglade. Det er virkelig flot. Nu bliver Trucker glad. Der er kaffe. Nu bliver Mutti glad. Der er rødvinsglas. På nogle hoteller der er det jo sådan nogle plastikglas, som vi må drikke vores rødvin af. Det går også, men det her, det er sådan, det bliver lækkert. Hvad kan du have, Hanne? Hvad skal du have, Hanne? Den dyreste sild. Hvad er det, der er i? Det er tørrede æbler. Det er jo ikke for det, at det var jo telt, man skulle se. Men det er jo vigtigt, at man lige ser, at man kan få en drink. Og det kan vi. Og så får du også dagens frugt i dag. Det er ikke ret tit, du får æble. Kommer det en drink, så ryger du ned. Vi har simpelthen fundet en fantastisk person her, der gerne vil vise os lidt rundt. Jeg har en restaurant oppe ovenpå for lidt finere mennesker. Og det er en kaldet 17, og der må vi komme op. Det her, det er vores eneste chance for at komme derop, tror jeg. Ja, det tror jeg. Det tænker jeg. Det her hotel, det har faktisk tre restauranter. Hvad her den her så? Det her, det er restaurant Alsik. Og nu går vi ind i Freja. Freja. Inde i Freja, der kan man sidde cirka 40 mennesker. Jeg ved ikke, om det er sådan, at de udvalgte, men i hvert fald. Hold nu op. Det er noget andet, er det, vi har her, eller hvad? Den ligger mellem Alsik og 17. Det er sådan en mellemting her. Men vi kan også godt se, at det er ret fedt her. Kajwurst og pommes, kan man få det? Ja, næsten. Rødtunge og kronedille og kammer. Kalvemørbræ, det kan vi godt lide. Du kører sådan fire retters, så kan du vælge ost oveni, ikke? Det er sådan, lækkert ud. Nu får vi simpelthen lov til at gå i køkkenet. Jeg backstage! Jeg håber ikke, at det er, fordi vi skal tage opvasken, min skat. Det kan også godt være, at vi skal det. Okay, hej. Det er også ret stor køkken, det her. Det virker som om, at der måske bare styr på tingene her. Tager du den opvask her? Det er så fedt her. Det er mere rent her, end i mit køkken. Er vi klar? Ja. Kom så. Kom ind og se, hvor vi aldrig nogensinde kommer til at bo. Det er vildt. Det er hernede, vi skal se at holde møde. YouTube-møde. Så går vi ind i sengeafdelingen. Ej, ja, hvad ikke har. Der er også en nøgle. Det er et kæmpe plus. Det er vi næste gang. Ja. Wow. Der var lige et badeværelse her. Nej, jeg vil sige, hvis det her det er børneværelse, så er det da godkendt. Hvad er hold da, Kaja. Det vil sige, det er tre værelse og badeværelse. Det er fint. 9.000 kroner på en overnat. Nu er standarden ligesom lagt, så skal vi ikke bare komme på 17. En gulddisk. Det skal vi ikke sætte fingrene på, kan jeg mærke. Trucker, her gad du godt at spise, hva'? Det er vildt. 7 bord, typisk, man bestiller fra 2 til 4 personer. Du ikke røre noget af det der, Anne. Det der, det er altså lige noget for mutti, der er. Synes vores vinskab, det falder lidt. Nu er der tæt ved grænsen jo, så det er nok. Skal jeg have taget nogle selfies? Ja, så tog du ikke, for jeg ikke var med. Nej, du skal ikke med. Hvor er du fræk, du er. Godt nok er vi
er vi sulten, Frogger, men hvad siger du til 17 retter? Jo, men de har også nogle små nogen. Så er en reje. Det er sådan, at det her Alsik Hotel, det har noget, der hedder Point of View. Det er simpelthen heroppe på 16. etage. Det er lidt vildt, det her. Måske en lille hængekøje eller et eller andet, jeg lige kunne ligge og hvile i, og så bare nyde udsigten. Det kunne have været fedt. Det er jo vildt, at det her er et standardværelse. Det er nu ganske udmærket, da. Vi har jo købt sådan et spa-ophold, og alle dem, der gør det, de får sådan et spa-kit. Lad os få vores morgenkåbe på. Så er vi klar. Og i verdens blødeste morgenkåbe. Ja, det må jeg så også sige. Nogle gange der har man nogle, for at komme man ind i nogle morgenkåber. De kan næsten stå af sig selv. Ja. Det her, det er lækkert. Det er i hvert fald varmt, det her vand, det her der. Det er sådan en lille grotte, man kan ligge ind i. Der er sådan nogle steder her. Ui, det var koldt. Hvad har vi herinde? Det er børnerum. Nej, hvor hyggeligt. Øj, det var da en pæn sauna, det her, hva'? Det her, det er liv. Se, det er jo en sauna. Eller en elevator, som man går op ad. Men vi kan ikke få kortet til at virke som sædvanligt. Kan vi så ikke komme ind nu stadig nu? Nej, nu er vi låst ud alle steder. Nu kan vi hverken komme ind eller ud. Se, man kan også få mad herinde. Dog. Kan vi ikke komme op ovenpå? Man skal være opgraderet til det. Ej, er det rigtigt? Nå. Det er ikke sådan, at du kun betaler for standardværelse, Anna. Så kan du ikke komme længere. Vi fandt ud af, at vores armbånd de egentlig bare skulle opgraderes, så nu prøver vi igen. Ja! Yeah! Der kan vi lige se, at vi fik en opgradering. Ja. Prøv lige at se. Det var hverken den ene den anden. Der er det juice, eller hvad er det? Hvad er det? Viste det. Hold lige mærke, hold der. Holy shit, det er koldt herinde, skat. Øj, det er bare is på det her, mand. Det er godt nok vildt da. Lad os komme ud herfra, det er slet ikke noget for mig. Der var også en sauna. Se en udsigt, hva'? Ej, jeg elsker saunaer. Okay, det er varmt, Hanne. Ui! Ui! Nej, det er varmt derinde, mand. Nu er vi på Alsik, og vi skal have to retter mad. Hvad har du fået at vide, du skal have? Vi skal have kød. Kan du lige gentage, hvad det var, han sagde? Det er rejer. Ej, skat. Det er håndpillede rejer. På hvad? På en jordskot blandet med æble. Det kan noget. Det er også noget chili og noget i det her. Det er faktisk rigtig godt. Så har vi fået hovedret, og det er okse... Hvad det var, skat? Okse. Med en... Ej, jeg har simpelthen glemt det. En rosti. Ja, ja. Kartoffelrosti. Og hvad var det for en sauce? Og noget sovs. Ej, det er ikke godt nok. Undskyld, kan du ikke lige fortælle, hvad det er på vores tallerken? Vi har simpelthen glemt det. Mør oksekød med lidt tyttebær, med bøghatte og majs på toppen. Ja. Der er en kartoffelrosti, og den sauce, den kaldes timian velouté. Det ser mega lækkert ud. Velbekomme. Vi er mega mætte, mega tilfredse. Og nu er der Point of View in the night. Vi har haft den
lækreste dag. Nu er klokken træt. Ja, nu er klokken også 10, Anne. Det vigtige i morgen, det er, hvordan morgenmaden ser ud. Aftensmaden var mega god. Det må man sige. Mega lækkert. Godnat. Godnat. Godmorgen her fra værelse 206. Godmorgen. Vi har lige været her for en lille morgensbag. Nu skal vi ned og have noget morgenmad. Så lad os lige komme derned, og så må vi lige se, om vi lige kan komme over. I skal selvfølgelig se fitness. Så skal vi ikke have morgenmad? Hvad laver du? Se, kom her. Kom. De har sat hjul på en på anden af sengene, så de lige kan løfte dem herhen. Og så rulle dem ud, og så gør rent det. Ja, det er faktisk smart. Det er fans. Så er det gennemtænkt. Jeg tror, det er min yndlingskage, den der. Så er det bare at gå i gang, du. Ikke ønsker jeg til. Hvad er en shot, mand? Var vi med? Det var dog et imponerende morgenmad. Det var helt vildt. Puha, jeg tænker ikke, det mangler noget som alt. Jeg tror, vi har været i rigtig mange hoteller, men jeg tror aldrig nogensinde, vi har prøvet at være i et hotel, hvor det var. Sådan en morgenmadsbuffet. Det kan i hvert fald anbefales. Nu har vi godt af noget fitness. I hvert fald lige se det. Vi skal bare se. Det her sted, det er lige noget for dig, Max. Wow, der er altså noget at gå i gang med. Mit kændisalbue, de er ikke godt af det her. Ej, det gad jeg virkelig godt at prøve det her. Hold op, det er med nu. Der er romaskine. Og cykler. Er det noget af det her mor og far mønster? Ej, man kan sidde her og cykelskat. Hvordan? Så? Jamen er det genialt. Han ville han bare køre den der YouTube. Det betyder ingenting. Det er den næste, så er vi klar til at komme hjem igen. Vi siger da tak til Altik for, at vi må have lov til at komme ned og filme hernede. Ja. Det har været en fantastisk weekend. Det har været helt fantastisk. Vi kan helt klart anbefale det her sted. Vi har i hvert fald været mega vilde med det. Ja, det har vi. Det har levet helt op til vores forventninger. Ja. Tusind tak, fordi I så med. Tak. Håber, I kunne bruge den her video til noget, og I er blevet inspireret. Husk, der ligger link i beskrivelsen til hotellet. Ha' det godt.